Velkommen til MTB Cooking. I denne episode laver vi en lamb massaman curry, altså en lamme massaman kai, og vi vil tilberede den i rømertopf. Vi skal bruge en god lammeborg, og den skal vi have skåret ud. Først og fremmest vil vi bare skære den ud i filéer, eller simpelthen i sådan nogle lidt større stykker, som vi senere kan choppe op i tern. Og lam er faktisk et super, super lækkert stykke kød at putte i sådan en massaman curry. Vi har allerede lavet en massaman curry med kylling før her på YouTube, og den synes vi, I skal smutte ind og se, hvis ikke I har allerede. Og det I ser her, det lidt store stykke, det er skanken, som indeholder et ben. Og den vil vi altså bevare og putte med i retten, fordi sådan et ben, det giver bare ekstra god smag til det hele. Og eftersom at det skal tilberedes i en rømertopf, jamen så kommer det til at give smag til resten af kødet også. Derudover er det kød, der sidder på benet, også bare virkelig smagefuldt og mørt bagefter, så det kan vi lige så godt udnytte og bruge. Så husk skanken. Vi skal nu have brunet vores lammekød af i olie på en pande, og det skal grundigt brunes, således at vi får noget stegeskorpe på ternene og på kødet, og det vil altså give rigtig meget smag til retten. Så på middel til høj varme skal vi have brunet vores stykker, og vi krydrer med salt og peber. Det er ret vigtigt ikke at brune alt kødet af på én gang i det, at man simpelthen vil overcrowde panden, det vil sige, at man giver ikke plads til at varmen kan rigtig trænge igennem, og kødet vil nok nærmere stå og koge i sit eget fedt, end det vil stege. Så lidt ad gangen i flere batches er præferabelt. Vi tager vores første omgang af i det. Den er godt brunet af, som I kan se her på billederne. Og ja, så kan vi jo bruge den gode mængde lammefedt til at køre næste batch. Og her på panden i andet batch, der ligger vi også i vores lammeskank, stykket med ben, som I ser ude til højre. Og det skal jo også bare brunes godt af. Og der saltes og peber selvfølgelig også her. Nu fjerner vi noget af lammefedtet fra panden, fordi det er lige fedt nok til, at vi skal have svitset vores løg af. Vi vil ikke have, at de optager alt for meget af det her lammefedt, men lad en smule blive dog, fordi det giver bare god smag til løgene. Og løgene her er i både. Dem vil vi også have brunet godt af, så de får trukket noget sødme ud af sig og ikke er alt for rå i det. Så kan vi tilsætte kajpasta, og vi bruger en massaman curry pasta. Den er jo simpelthen lavet til massaman curry retten, så det er simpelthen så nemt. Og vi skal lige have varmet den her kajpasta godt op, eller varmet den godt op, ja, på panden, således at den afgiver masser af smag til retten. Inden at vi så kan tilsætte kokosmælk, for det er kokosmælk, der er den våde komponent i vores massaman curry. Så en god dåse kokosmælk op og få den blandet med løg og kaj. Og det vil altså creme sovsen her godt op. Og som I kan se, så begynder den at tage en god orange farve, og nu er den ligesom varmet godt igennem vores sauce her, så vi kan nu lade kød og sovs mødes i rømertopfen. Den skal ind i 2 timer, den her rømertopf, så det er selvfølgelig en tilberedningsmetode en madlavningsmetode, der tager noget tid, men den er altså alle timerne værd. Vi hælder sauce og løg osv. over, således at det kan stå og mørne kødet godt i rømertopfen. 2 timer i ovnen. I en kold ovn sætter vi den jo ind, således at lertøjet ikke revner eller slår sprækker. Og efter 2 timer, så har man mørt lammekød. Man har en kraftig, god sovs. Og det er virkelig, virkelig comfort food. Som I kan se, er der pæne mængder olie eller fedtstof i saucen. Og dem skal vi altså lige have fjernet. Så vi hælder vores bedulje her tilbage på panden. Og med en ske, der vil vi så skimme det fedtlag, der ligger øverst. Simpelthen lige for at fjerne de ekstreme mængder af fedt. Det skal ikke tage overhånd. Og det gør man nemt bare ved at køre skeen i overfladen. Herefter skal vi have smagt til med noget sødme. Vi bruger palmesukker,
Og lad være med at putte for meget i ad gangen. Du kan ikke tage det ud igen, så hellere lidt ad gangen. Samtidig kommer vi også nogle tern af rå kartofler i, som jo så skal stå og tilberede i saucen. Og fiskesås også. Igen, lad være med at putte for meget i første omgang. Smag hellere til med tiden og se, om du vil have mere fiskesås i. Vi lægger et låg over her, så kartoflerne kan få lov at mørne. Det tager en 15 minutter. Og efter de 15 minutter, så er såsen klar. Vi smager lige til med en lille smule ekstra fiskesås. Og det gør du bare efter behov. Så kan vi faktisk servere vores massaman med nogle gode jasminris på siden. Og den heldige medspiser vil få skanken. Og det er altså til en, der sætter pris på god smag, og som kan lide at spise direkte af benet. Det var i hvert fald en rigtig comfort food oplevelse, denne her. En massaman er jo en thailandsk curryret, og vi er altså i den thailandske ende af spektret her. Som I kan se, så er kødet smørmørt. Jeg har fået en masse god varme i rømmetopfen ved forholdsvis lang tid, således at det er blevet langtidstilberedt. Tak fordi I så med her hos MTB Cooking. Vi sætter stor pris på det. Der er masser af film på vores YouTube-kanal, så smut endelig ind og se dem. Giv filmen her et like og abonner på vores kanal, og vi ses i næste film. Hej!